Løj, løj. Hvad hedder det? Vi har de her opdagelsesrejsende, og vi starter ud med Pedro da Grant. Ja, han kom til Mexico for at belære dem om kristendommen, og det gjorde han på den måde, at han lærte dem, at han lærte dem på deres eget sprog, og lærte de indfødte at skrive og lave grammatik, retorik og latin, hvilket vi ser. Ja, men det er ikke der jo. Hvilket vi ser på side 42, hvis vi lige ruller ind. Det går rigtig godt det her. Bum, det står her. Siden vi kom i dette land, har jeg med herrens støtte arbejdet uafladeligt som en nytteløs tjener med at omvende og belære de indfødte. Min opgave har været at undervise dem i den kristne lære i al almindelighed og gøre det på deres sprog. Bummelum. Og så han får skabt mange ting og tænker på samfundets helbred og fremtid i form af skoler og hospitaler, hvor vi så ser, det kan man så tage herfra, hvor han siger, at ved siden af vores kloster har vi bygget et hospital til de syge blandt de indfødte. Og så står der her, for at undervise og indbode disse børn, den rette lærer og blevet, For at undervise og indbode disse børn, den rette lærer, er der blevet bygget et kapel inden for indhegning rundt om vores hus, hvor 500 til 600 drenge til stadighed undervises. Ikke? Det er jo så lige et bevis for, at de ligesom har bygget de her ting for at få mexikanerne til at få et godt samfund og skabe. Så prøver han så også at få et godt ry for de kristne, for den kristne tro i Mexico. Det er jo så faktisk bare hele konklusionen af den her 22. tekst, hvor han også prøver at få deres majestæt til at han også prøver at få borgerne til at få et godt indtryk af deres majestæt, som vil give, som her står, at give 3.000 til 400 tønder majs hvert år, 500 til skolen og resten af hospitalet, og patienterne, så vil det, eller så meget som deres majestæt vil give, være retfærdigt og vise et godt eksempel, således at de indfødte vil tro, at deres majestæt elsker dem og betrækker dem som deres børn. Ikke? Det er jo ligesom det, jeg lige sagde med, at han gerne vil få mexikanerne til at få et godt indtryk af deres majestæt. Yep. Så er vi kommet til ham her, Bartolomeo de la Casas. Han dukker så op, altså de her dominikanere, de dukker så op i Amerika. Man kan se her. Og er meget skeptiske over for den måde, som de her franciskanere, de opfører sig på. Han siger her, at de her spaniere, de havde begået voldshandlinger mod indianerne i 12 år, og med brændinger, sværd og lanser, som jo strider mod Guds love. Og det kan ses her på side 44 fra linje 5. Her i løbet af 12 år Spanien ved levende brænding og med sværd og lanser mødte over 4 millioner sjæle, unge og gamle kvinder og børn, mens det de kalder conquista, erobring, stod på. Han beskriver de her indfødte som meget fredelige mennesker, uden ondskabsfulde tanker, men også så meget sarte mennesker, der kan bygge til hårdt arbejde og dør af selv de mest almindelige sygdomme her i Europa på det her tidspunkt. Som så også skal ses på side 44 hernede, stykke 2. Linje 1 til 7. 1 til 4 her. Hele den mangfoldige del denne mangfoldighed af mennesker blev skabt af Gud som de mest fredsomlige væsener uden ondskab eller svig. Helt igennem lydige og trofaste over for deres naturlige herskere, og over for de spaniere, de tjener, at de ydmyge, tålmodige og fredsommelige og salige, og de lever uden spektakler, kiv eller protester eller hævntast. Det er sarte finbygget mennesker, som ikke tåler hårdt arbejde, og som let bliver ofre for sygdom og dødelig udgang.
Han beskriver dem så som renhjertede, med en sund dømmekraft, og siger, at de er lærnemme, som kan ses hernede på side 17-18. De er renhjertede og åbne og har en sund dømmekraft. De er meget lærnemme og modtager for enhver god lærer og er i høj grad i stand til at modtage vor hellige katolske lære. Så han har jo bare sådan her overordnet meget godt forhold til dem, og han mener, at de er meget almindelige mennesker, som bare er blevet, kan man det, mishandlet af de her spaniere. Ja, så er der Juan Gines de Sepulveda. Han forholder sig meget kritisk over for Bartolomeos skrifter om indianerne. Han beskriver dem som umenneskelige i forhold til spanierne, som kan ses lige her. Prøv at sammenligne deres talenter med hensyn til forudseenhed, dygtighed, modighed, mådehold, menneskelighed, ja, og så videre. Så han siger en masse dårlige ting om dem i forhold til spanierne. Han siger også, at de ikke har nogen kultur, at de ikke kan skrive, ikke har nogen dokumentar om deres egen historie, eller beskrevne lov, men kun har barbariske skikke, som kan ses lige hernede under. Lige herfra, fra den her sætning. Ja, deres barbariske skikke vises, da de kun ser en sejr med værdi, hvis de spiser deres modstanders kød efter en sejr, som kan ses lidt længere nede her. Ja. Her hvor der står, hvor det slutter med sult med kødet fra deres modstandere. Ja, så overordnet mener han jo bare, at de her mennesker, de er nogle barbariske kannibaler, som også er ret feje og frygtsomme, når de så ser de her indianere, som man skal ses her lige i slutningen. Så selvom de bliver beskrevet som kannibaler, som er barbariske og så videre, så bliver de også beskrevet som meget feje og frygtsomme, når de så ser de her soldater. Og han beskriver dem som kvinder, da de så ser de her spaniere, selvom de er flere end dem. Ja,